fejrer grundloven i dag. Og for nogle af jer, især nogle af eleverne, der er I måske på et alder endnu, hvor I tænker, det er noget helt latterligt noget at gå og fejre en lov. En lov, det er jo noget, der betyder noget, man ikke må, og det er jo ofte noget, man er træt af, man ikke må, måske oven i købet. Så hvorfor fanden er det, vi tager en hel dag ud af kalenderen for at fejre en eller anden lov? Det er mærkeligt. Det er besynderligt. Hvad er det, vi har gang i? Og hvordan kan det være, at vi så ikke drikker og fester på sådan en dag? Det gør vi jo hver gang, der ellers er fest i Danmark. Hver eneste gang Jesus har gjort et eller andet, om han blev født eller om han døde, så skal der mad på bordet, der skal druk på bordet. Det skal der så ikke i dag. I dag der skal man sidde og lytte til en tale som det her. Jamen, hvad er det dog, der er gået galt med os? Jo, det er jo ikke en grundlov, som er en lov, som man på den måde skal gå og sige, må jeg gå over her, eller må jeg ikke gå over her. Det her, det er et fundament. Det er noget, man kan bygge noget på. Og det er faktisk det fundament, vi brugte, dengang vi fandt sammen. Og det er jo det, vi har. I medborgere, vi har fundet sammen. Det er derfor, det hedder et samfund. Det er fordi, vi har fundet sammen, og vi vil gerne noget sammen. Og hvis man vil noget sammen, så nytter det ikke noget, at man vil forskellige ting sammen. Det kan godt være, at vi er forskellige, for det er vi. Og Gud skal lov for det. Men vi vil også noget fælles. Det er derfor, vi har fundet sammen. Det er ikke kun fordi, det er et skønt sted, vi har fundet, og det er det ved Gud. Når man kigger, og når man kører, jeg kommer fra Aalborg i dag, når man kører ned af Østjylland og drøner ned igennem og kører over Lillebælt i solskin, og maj har været fantastisk, jamen det er da et skønt sted, vi har fundet. Men der er også noget andet, der skal binde os sammen, og det er nogle værdier. Og det er de værdier, der står i det her fundament, vi kalder grundlov. Det er nogle værdier, vi kan være fælles om. Det er nogle idéer, vi skal være fælles om. Og de står der, så man kan mærke dem. Og det er det, der er specielt ved grundloven. Hvis I kender lovgivning generelt og hører om nye love, så det er jo Karnovs lovsamling hedder. Det er sådan en bog, den er jo tykkere end noget, som man fatter det ikke. Og man kan slå op, og så kan man ikke fatte noget alligevel. Det er fuldstændig umuligt at finde ud af den danske lovgivning. Men er der én ting, som vi altid kan, så er det, at vi formår inde i os selv at tænke, det her det er nok rigtigt. Det her det tror jeg må. Og det er fordi grundloven har sat nogle rammer for, hvad I i virkeligheden må og ikke må, og hvad politikerne må og ikke må. De kan ikke bare lave en eller anden ny lov, som strider imod alt, hvad vi ellers har troet på, fordi så er det grundlovsstridigt, det ord har I sikkert hørt. Så er det i strid med de ting, som vi har aftalt fra start. Vi har aftalt, at vi vil være sammen om de her ting, og alligevel så går de ind måske og laver en lov, og så kan vi komme og sige, hov, hov, det var ikke aftalen. Det er grundloven. Tror du, de fik noget ud af det? Det må du spørge dem om. Det er rigtigt, de lyttede, og det virkede som om, de var med. Og jeg tror, det er en vigtig, altså det ved jeg jo, jeg har arbejdet med efterskoler i mange år, og sidder også i efterskoleforeningen. Det er jo nogle vigtige år, de her. Det er de år, hvor du påvirkes allermest. En ting er, at de skal lære at gå og spise, og hvad vi nu ellers lærer dem. Men på et eller andet tidspunkt, så er det, du skal lære at stå på egen ben. Og en stor del af det er jo også at finde ud af, hvad er det så for et samfund, jeg skal være del af? Hvad er det for et fundament, jeg skal stå på resten af livet? Og der synes jeg jo, at efterskolen, og i særdeleshed også Viby her, er faktisk med til at vise dem fundamentet frem, afprøve fundamentet, ved at man skal bo sammen et helt år på den her måde, så tæt, så afprøver vi også fundamentet for grundloven. Kan vi takle, og kan vi forstå andre mennesker, selvom de er anderledes end os? Så ja, jeg synes, de var med, og jeg håber, de forstod det. Altså nu skulle jeg selv være med til at holde sådan en lille, bitte stykke tale, for jeg skulle præsentere nogle sangene, men det er helt sikkert noget, jeg tænkt over, fordi at jeg har rigtig mange venner i udlandet, blandt andet en ven i Israel, og for mig så er det helt vildt vigtigt også at være bevidst omkring, hvor meget jeg egentlig har, og hvor heldig jeg egentlig er, og det er grundlæggende en kæmpe del af. Det er lørdag formiddag på Fjeldsted Speedway Center, og de helt unge kører ude at træne.
Banen, som de unge træner på, kan i år fejre 40 års fødselsdag. En 40 års fødselsdag lyder dog ikke ret meget i forhold til den fødselsdag, som Fjelsted Harndrup kan fejre i år. Skulle man sætte lys i en lagkage, vil der være 600 af slagsen. Og en 600 års fødselsdag skal selvfølgelig fejres med en byfest. Og I holder både Sankt Hans og 600 års fødselsdag på én gang. Hvad får jeg til at arrangere det på den måde her? Det gør vi jo, fordi Sankt Hans her i byen er et velbesøgt arrangement i forvejen. Og så selvfølgelig, fordi skal der være byfest, så skal det også være om sommeren, og helst til midsommer. Så er klokken blevet 14, og siden sidst på efteråret sidste år, hvor vi gik i gang med at sætte os ned og snakke om, at vi skulle holde byfest, så tænkte vi, at vi skulle have en taler i dag. En, der kunne sige rigtig tillykke til Fjelsted. Og så skete der jo noget valg og alt muligt andet, og så endte det med, at det blev Johannes, der blev borgmester. Så ham skrev jeg til og spurgte, om han ville komme og sige noget. Også fordi han er jo herfra, ikke? Så det passede jo meget godt. Og det vil han gerne, så derfor har vi besøg af Johannes Lundsfod i dag. Og det er super dejligt at se så mange mennesker samlet her på fælleden. Allerførst så vil jeg ønske jer alle sammen rigtig hjerteligt tillykke med 600 års jubilæum. Det er imponerende. Det er glædeligt, at vi har en lokalhistorisk viden, der betyder, at vi kan fejre gamle Fjelsted i år. I 1418 er det et mærkeår for området, og det er jo det, vi fejrer her i dag. For her bliver Fjelsted for første gang nævnt i de skrevne kilder. Kirken er jo godt bevis på, at der har været masser af liv og mennesker her flere hundrede år tidligere. Men for 600 år siden bliver Fjelsteds navn for første gang nævnt på skrift. Ligesom dengang, der er der jo rigtig meget at give sig til, når man bor her på Fjelstedegnen. Ja, faktisk, hvis man tæller op, så er det lige før, at der er flere foreninger, end der er borgere i området. Selvfølgelig er gymnastikforeningen i en liga for sig selv. Kommunens suverænt største idrætsforening, som er et aktiv for børn, unge, voksne, ældre, både internt her, men sådan set også langt ud over byen og området. Og så har vi jo Fjelsted Speedway-klub. Men det at have en Speedway-klub her, som er et fyrtårn for hele området, er jo også noget, der er med til at skabe stolthed i det lokale sogn. Vi har et lokaludvalg, der er aktivt og gerne bidrager til debatter rundt i hele kommunen, og også bidrager til at skabe opmærksomhed om jeres succeser, udfordringer og udviklingsperspektiver. Og hvis jeg sådan lige afslutningsvis skal se lidt fremad, så skal vi i byrådet her på mandag vedtage, forhåbentlig da i hvert fald, vedtage en indsats, der handler om bæredygtig byudvikling i hele Middelfart Kommune. Vi er opsat på i byrådet, at der skal ske en udvikling i alle vores byer, de allermindste og de allerstørste, for sammen er vi stærkere, end vi er hver for sig. Det er jo en by eller et område, lokalområde, som har jo rigtig, rigtig mange foreninger. Vi er jo hele arbejdet nogle 30 foreninger af alle mulige arter, helt fra kortforeninger og darter, jeg skal være, så helt op til de store gymnastikforeninger, som også alle kender herude jo. Så selvfølgelig handler det om, at vi skal stå sammen, og vi skal vise, hvad vi kan, og vi er jo på kryds og tværs i alle foreningerne i forvejen, alle rigtig mange af os, ikke? Så vi skal vises frem, vi skal have det sjovt. Oh,
Sankt Hans er en rigtig fin lejlighed til at markere de værdier, som fællesskabet bygger på. Nemlig at vi sammen kan noget, der er større, der er stærkere, mere retfærdigt og smukt, end vi kan hver for sig. Her ved bålet har generationer før os varmet sig ved ilden og delt deres historier om det gode og det onde, om håbet og frygten. Lyset fra ilden har på den måde været et symbol på fællesskab, liv og håb i flere tusind år. Når vi fejrer Sankt Hans, så fejrer vi lyset. Og det gør vi også i en erkendelse af, at lyset ikke er alene. Mørket og frygten er også en del af livet, både i verden omkring os og også indimellem inde i os selv. Derfor er det så vigtigt, at vi hele tiden formår at tale lyset og håbet stærkere, i stedet for at fodre det lille menneske inde i os. Det er også det, Midsommervisens linjer om hekse og trolde handler om. Freden kan vindes, hvor hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Vi holder hovedet koldt, men hjerterne varme i vores fællesskaber. Vi skal værne om det fælles. I aften her ved bålet, og i morgen hjemme på Villavejen og i opgangen, hvor vi bor. På arbejdspladsen, i skolen og i fritiden. Vi skal være åbne og dyrke fællesskabet fordomsfrit og glædes over, at vi er forskellige som mennesker. Gør vi det modsatte, fodrer vi frygten og det mørke i mennesker. Vi skal åbne døre, eller her til aften måske bare flytte tæppet en lille smule, så der er plads til en familie mere. Her i aften, der har I budt jer til og taget et aktivt valg om at være en del af det fællesskab, der er her i dag. Så dyrk fællesskabet. Tal til det gode i mennesker. Også når du sidder derhjemme i sofaen og hisser dig op over Facebook og tror, det er gratis, fordi man ikke skal se nogen andre i øjnene. Tag et bevidst valg. Tal til det gode i mennesker og også i dig selv. Så gå med håbet og lyset herfra i dag. Og også med en lille duft af Sankt Hans og røg i tøjet. Det er nemlig duften af fællesskab. Rikke Vestlund, og jeg er naturvejleder her i Middelfart Kommune. Så det vil sige, at jeg er naturvejleder for hele kommunen, både i Gelsted og i Ejby og Branderup og herinde i Middelfart. Så kan vi lige kigge, om der er kommet noget i. Det var mest sten. Åh, der var en reje her. Stor en. Og en masse tang. Det tager vi lige ud. Den vigtigste opgave som naturvejleder, det er at lære ikke kun børnene, men alle dem, som vi har berøring med, at naturen er skøn, og naturen er alsidig, og at vi skal passe rigtig godt på den. Vi oplever på en dag som i dag for eksempel, at der er rigtig mange, der kommer, og måske er sådan lidt tilbageholdende i starten, og tør jeg nu røre, og hvordan skal jeg nu gebære det mig hernede? Og i løbet af ikke ret lang tid, jamen, så har de fingrene nede i vandfadene, og det kan godt være, at det mest var vandmænd, vi fangede i dag, men de er jo også fantastisk spændende. Og så får man altså en anden forståelse for det næste gang, man er ved vandet og ser en vandmand, og måske kan man huske noget af det, som man har fået fortalt i dag. Nej, ja, det her, det er en dreng. Kan jeg se? Må du tælle her, den? Altså, det her er en dreng. Det er også en dreng. Ja. Lige den har sådan nogle lille af. Og skal du tage en pige her? Ja. Så kan jeg bare lige have en pige. Bare læg den ned i min hånd. Så er det en pige. Jeg tror, de får en god oplevelse. Og så tror jeg, at de får noget at snakke om, når de kommer hjem til aftensmaden, og så siger de, ej, kan du huske, vi fangede den store krabbe, og hvordan var det nu, man så forskel på en han og en hund? Og ej, jeg så det, jeg turde røre ved den store vandmand, eller hvad det nu var. Og næste gang, de så er på stranden, jamen, så husker de måske den gode oplevelse, og så husker de lidt af det, de har lært. Men det vigtigste, de husker,
det er en god oplevelse, sådan at det bliver en god ting at være i naturen, uanset hvor i naturen man er. Jeg har nået at fange rigtig mange rejer, 4 fisk og 5 krabber. Vi ser den der bobler. Ja. Jamen ved du hvad, den har det egentlig okay her. Vi her inde under skjoldet, der har den gemt noget vand. Og når jeg tager den ud af vandet, og den har brugt alt iltet, så siger den bare... Og så tager den det iltede vand ind under igen, og så kan den bruge det en gang til. Så den kan faktisk være heroppe i ret lang tid. Jeg synes da bare, at man skal komme ud i naturen noget mere. Enten på egen hånd. Vi har simpelthen så mange gode stier, og vi har så mange fine folder, der fortæller om den her... Det her smukke hjørne af vores kongerige, så der synes jeg da bare, man skal våge sig ud. Det er jo også bare det. This is so tiny! Så er I på togt igen med Visens skib. Hvad får jeg egentlig til at gøre det år efter år? Vi elsker at være sammen med mennesker, og vi elsker at være med til at gøre dem glade. Og så kan vi godt lide, at vi får lidt mere fokus på dansk musik, fordi vi er det eneste dansktalende land i verden. Og der er 117 andre, der kan være deres sprog. Det synes vi, det gør rigtig godt. Og hvorfor lige viser? Der er jo det med viser. Man kommer meget tæt på sit lands sjæl ved at komme ind på viser. Og der er muligheder for at tolke dem på sin egen personlige måde og få noget frem, som andre måske ikke har fået frem før. Og hvad er det så lige, at visen den kan specielt? Den kan formidle mange, mange forskellige ting. Lige fra politiske budskaber til revolutionære udråb, til romantik, til kærlighed, til ganske almindelige ting, når jeg tænker på ting, der bare handler om hverdagen. Og se, folk de går og rammer langt mere end I aner, både her i Charlottenlund. Jeg vil have fred for den slags kumpaner, så nu har jeg købt mig en hund. Det er en kæmpe stor schæfer, og man bliver bange. Bare den bjeffer, den er vaksom og vågen, og den lurer ved lågen. Så nu har jeg vel fred for en stund. For nu knurrer den bag min ligusterhæk. Det skal nok holde skarnsfolk og tyve væk. Den går på uden tøven, og den far lige røger på en udkommende bank. Ja, det er dejligt. Så er der ham, vores skatteminister. Han er en filister. Han brødes jeg mig slet ikke om. Jeg kunne blive noget så bister af rødsel og gnister. For han malker min bankkonto tom. Og jeg vil slet ikke høre tale om genstand. Nej, jeg skal betale. Og renten den stiger hvert vejen, både hellig og søgn. Men nu skal det dele hvert øjn. Han kan rende mig i min ligusterhæk. For nu synes jeg faktisk, han er lovligt fræk. Og han skal vente længe på at få min pæl, for jeg har kun en dækningsløs tjek. Som det skarpe øre har hørt, er Morten Ankerfaldt allerede i gang med et nummer, skrevet af Duke Ellington, der oversat til dansk betyder... Det betyder ikke en skid, hvis det ikke svinger. Kommer her. Don't mean a thing if it ain't got that swing.
It don't mean a thing, all you've gotta do is sing. Do wop, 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 do wop. It makes no difference if it's sweet or high. Just to give that rhythm everything you got. Now it don't mean a thing if it ain't got that swing. Do wop, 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 do wop. Oh!
til borgmester Johannes Lundsfrid, som vil indlede og åbne hele dagens program. Jeg vil sige, at det er jo dejligt at se så mange mennesker, der er kommet. Dejligt at se, solen skinner. Det er jo en god ramme for et hvert arrangement. Og ellers vil jeg sige, at jeg har jo glædet mig rigtig meget til at komme og åbne det her års spændende, men også meget mangfoldige arrangement. Det er jo en del af Trekantområdets festuge. Og på Middelfart Kommunes vegne kan jeg kun glæde mig over, at vi er en del af et meget, meget levende trekantområde. Og det kan man orientere sig om på bordene, der ligger forskellige materialer og mange af de rigtig, rigtig mange forskellige aktiviteter, der både foregår her i dag, men der også foregår hele ugen overalt i trekantområdet. En gang lå her hospital for psykisk syge. Ved dets indvielse i 1888, der fremtrådte det som et gennemtænkt, veltegnet og helt moderne anlæg, der var udtryk for det tids omsorg og samfundsansvar for mennesker med svære psykiske lidelser. I dag der skal vi skrive et nyt kapitel i historien. I dag kan vi i de gamle rammer nyde et sandt overflødighedshorn af både kulturelle og psykiatrifaglige indslag, og det er ganske imponerende, hvad det lykkes at skrabe sammen. Så jeg håber, at vi kan bruge dagen i dag på at komme rundt omkring hele det gamle hospital og tage imod de mange invitationer og alle sammen give endnu et bidrag til åbenheden. Så tak til alle dem, der har været med til at sammensætte dagens program. Og lad mig tilføje, at som Maiken nævnte i indledningen, at det jo ikke er første gang, vi her i Middelfart, ja hele i Trekantområdet, kan opleve en sindssygt god søndag. Det er faktisk tredje gang. Og jeg håber bestemt heller ikke, at det er sidste gang. Så tak for ordet, og håber, at I alle sammen får en sindssygt god søndag. Og nu kommer der et nummer, som er et gøjlernummer. Ja. Og det er et nummer, som er for, ja, det forklarer lidt om det her psykisk sygdom, og hvordan man kan kurere det, hvis man bare har det rigtige medicin og så videre. Men det vil kapelmester Jesper, eller kapel Jesper, som vi kalder ham, jo. Forklare alt om nu. Når der sådan man går og får sådan lidt ondt i hovedet og sådan noget, så sker der noget nede i maven, og der samler sig sådan en masse, noget man kalder urinsyrekrystaller, som ophober sig i mavesækken. Det kan være ganske farligt, og det går op og påvirker, hvordan man har det op i hovedet. Og Gert, som vi har her, han har været hjemløs og alt muligt, og solgt hus forbi, selv til mig op i Åbyhøj og Bekvikli. Det er nemlig rigtigt, det var der, vi mødtes først. Hvad hedder det? Og Gert, han har sindssygt ondt i hovedet. Han var nemlig udsat for en hjerneoperation engang. Maven. Ja, men først har man ondt i hovedet, det sætter sig i maven. Nå. Ja, og så får urinsyrekrystallerne kommer ud. Og derfor så har vi taget sådan en lille nummer med, hvis du lige rejse dig op. Gert, vi skal lige give, mine damer og herrer, skal vi lige give Gert en stor hånd! Så kommer der to stole ind på scenen her. Vi skal også have den tredje stol. Ja. Hvis de vil være, ja, den er der. Hvis de vil være søde og sætte dem ned, Gert. Sådan, vi skal lige have Gert op på den fine Brix. Ja, vi er splitter gale, vi er selvejlede institution, vi har desværre ikke råd til sådan en rigtig seng. Vi må bruge de der plastikstole, vi kan negle undervejs. Jeg kom lige bare ned, Gert, det er god nok. Så skal vi nemlig lige have Gert op og svæve mellem de to stole her. Kan du det, Gert? Jeg ved ikke. Kan du godt svæve, Gert? Det går lige længere her, sådan der. Ja. Skal vi have flisen, Jens? Den har Ida, ja. Sjovt navn, du også hedder Jens, hva'? Ja. Sådan der. Så ligger de den på maven der. Ja, sådan der, ja. Det er nemlig rigtigt. Og så er det mikrofon, den skal du holde, Jens. Eller skal du... Ja. Ej, det er nok bedre, at jeg slår mig. Ej, ja, den er tung, den her, Jens. Så snakker du hurtigere. Så skal jeg lige bede om at tælle ned fra 5. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, nu! Gert, han er jo pensionist. Hvad gør man det for sundhed? Gert, hvordan har maven det? Meget bedre. Og hvad med hovedet så? Godt. Og det har det også godt, ja. Så vi kan godt droppe alle de der piller der. Vi skal bare have fat i nogle fliser. Og så skal vi nemlig få det meget bedre alle sammen. Giv lige Gert en kæmpe hånd! Guitar, banjo og mandolin. Jeg vandrer fra gård til gård. Mit liv er mit eget, men sangen er din. Så starter lidt skilling og for.
er her også her i dag for at snakke om den nye daginvasionsordning. I dag har de fleste husstande sådan 240 liter spand her, hvor vi bare putter det hele ned i. Men der går ikke så lang tid, så bliver det faktisk et krav, at vi skal sortere madaffald fra. Så derfor så vil vores skraldespand få et skillerum. Og så vil der være en lille del, som bliver til madaffald. Og så den anden side, den til restaffald. Og restaffald, det er alt det, vi ikke kan genanvende. For udover den her, så har vi jo også vores papir- og papspand, hvor man må putte blandet papir og pap i, og hvor man må lægge batterier i en pose på låget. Men så får vi også, når nu den her nye ordning kommer, så får vi en ekstra spand, som bliver til metal og til glas, og den bliver også delt med et skillerum. Og glas og metal, det er nogle af de ting, der er rigtig, rigtig godt at genanvende. Glasset, det bliver uden problemer til nyt glas. Der er næsten al slags glas, må kommes i. Det eneste, som man sådan skal være, det er glas, der kan klare meget høje temperaturer, altså f.eks. ovnfast glas, et ildfast fad, sådan nogle ting. Det må ikke komme her i, for det er en helt anden slags glas. Men ellers så er det super nemt at sortere glas. Metal, lige så nemt at sortere. Dåser fra kattemad, dåser fra makrel, alt muligt andet. Sågar må du putte en vandhane i, hvis det er det. Man plejer at sige, at emballagen skal være tom. Og det er fordi, man kan hurtigt bruge rigtig, rigtig meget tid på og rigtig meget vand på at vaske noget, og så er miljøgevinsten faktisk væk, for vi skal jo også passe på vores vand. Man plejer at sige, at hvis man nu alligevel har vasket op, jamen så skyld det i det. Jeg plejer derhjemme sådan noget som makraldåsen for eksempel, jamen tit så er det, mens man retter an til frøs eller andet. Så når man alligevel tænder for vandet og venter på, at det bliver varmt, så kan man lige skylde det i det vand, man ellers bare vil lukke i vasken. Så det handler om at få de her gode rutiner. Det skal ikke være klinisk rent, men det må godt lige være, så der ikke kommer rotter. Vi behøver ikke putte papiretiketten af, og hvis vi for eksempel kigger på glasset herovre igen, så kan vi også se i det glas, vi har puttet i her i vores demonstrationsspand, at der er der faktisk også for eksempel låg på det her sildeglas, og det må der faktisk gerne. Man kan sige, at i vores spand her havde det jo været super enkelt lige, altså hvis man nu ellers kunne få det af, det kan jeg så ikke, og have puttet låget her i og glasset herover i. Men det anlæg, der tager imod glasset, de sorterer metallet fra. Så f.eks. et sildeglas, hvor man tænker, at det kunne godt lugte og blive lidt klamt, der må man gerne lade låget sidde i Middelfart Kommune. Der kan være forskel på det her fra kommune til kommune, men i Middelfart Kommune må vi gerne lade det sidde. Og det samme med etiketter og det samme med plastlåg. Men sildene og sildelagen, det skal ud. Hej alle sammen. Hvor er det dejligt at se og høre, at der er så mange mennesker, der er mødt frem allerede på nuværende tidspunkt til dette års klimafolkemøde i Middelfart Kommune. Og det er jo glædeligt at se, at der er mange her, fordi klimaudfordringer, det er noget, vi kun kan løse i fællesskab på kryds og tværs. Og det er netop også derfor, at vi har valgt at stable klimafolkemøde på benene. Men inden vi går sådan helt i gang med folkemødet, så har jeg en nyhed, som jeg gerne vil dele med jer. Det er nemlig således, at hvis man ser herovre bag jer, over på Rådhuset, så har vi i dag fået en meget, meget fornem pris, som betyder, at vi helt officielt kan sige, at vi her i Middelfart Kommune har Danmarks mest bæredygtige rådhus. Ja, faktisk den mest bæredygtige offentlige bygning overhovedet i Danmark. Ja, det er godt fortjent et klap, Salve. Ja, vi er jo stolte af, at det her det er Danmarks grønneste rådhus. Og det er jo også noget med troværdighed, fordi når vi går i byen og siger, at vi stiller krav og forventninger om til borgere og til virksomheder og andre omkring os, om at vi skal opføre os rigtig fornuftigt i forhold til grønne og bæredygtige, så skal vi også gå forrest med et godt eksempel. Men det er jo den ene dimension af det, fordi hvis man ser her, så er der jo allerede indtil flere certificeringer, vi har fået. Den her, den handler omkring det bæredygtige, altså det her, det er Danmarks mest grønne offentlige byggeri. Det er vi jo rigtig, rigtig stolte af. Hvis man ser her, så har vi jo også fået, vi er faktisk de første i Danmark, der får det, der hedder en diamant-certificering. Og det handler om arkitektur. Og det har vi fået, fordi at huset fremtræder på den måde, det gør. Altså, at der er kvalitet, der er tænkt over tingene, det passer ind i bybilledet. Vi kan se, at vi har jo et bygningsforhold, hvor
hvor mange huse her omkring, de er 2-3 etager. Det vil sige, at når man skal bygge ind i sådan en sammenhæng, så handler det om, at det passer ind med de øvrige byggerier, der er i omgivelsen. Det er, der er en stor plads herude foran, som inviterer til fællesskab, og til, at borgerne kan samles der, når der er folkemøde om klima, eller demokratiets festdag, eller i det hele taget muligheder for at mødes. Det skaber jo også værdi, også arkitektonisk værdi for byen. Vi er jo i en situation nu her, hvor vi faktisk har mange efterhånden præmierede arkitektoniske værker omkring os. Vi har Sparekassen hernede, som er 3x Nielsen, de arkitekter, der er 3x Nielsen, som er, ja, nogle af verdensførende arkitekter. Der er Smithammer Lassen, der har etableret Kulturøen, og Smithammer Lassen er jo også nogle af de helt store kanoner inden for arkitektur. Og så har vi bygningen her, hvor det er Henning Larsen arkitekt, altså de folk, som jo også er nogle af verdensførende. Så på den måde har vi fået sådan tre ikoner til at repræsentere forskellige dele af Middelfart By. Og det er vi selvfølgelig også meget, meget stolte af. Det skal virke, og det er jo sådan set det allervæsentligste, at det virker for de medarbejdere, der skal være her hver eneste dag. Selvom vi sidder mange sammen i store åbne kontorer, jamen så er der rigtig gode lydforhold, og det gør selvfølgelig, at vi har mulighed for at tale sammen, uden at vi forstyrrer vores kollegaer, men at vi også kan tage vores telefoner. Og så er der flexrum på alle etagerne, og det betyder, at har man opgaver, som der kræver lidt ekstra ro og fordybelse, jamen så kan man lige gå ind i et flexrum og lukke døren, og det synes jeg er en stor kvalitet ved huset. Og så sparer vi 6 millioner kroner om året, og de er jo penge, vi kan bruge til skolerne, eller til de ældre, eller til andre borgergrupper, der har brug for hjælp. Så det er jo sådan set en win-win-win-situation, vi har fået bragt os selv i. Vi prøver, når vi laver ting som det her, eller når vi laver klimabyen, eller vi laver andre tiltag, at sige, at det skal give mening på mange forskellige måder. Så når vi bygger et rådhus, skal vi ikke bare bygge et rådhus. Så skal vi skabe noget, der på mange måder giver værdi for Middelfart Kommune. Og her har vi skabt noget, der både giver værdi for de handlende, altså at Kvickly og Middelfart Sparekasse er gået sammen om at investere i butikker. Og det har været rigtig godt for butikslivet generelt set i kommunen. Vi er gået sammen med private investorer, der kunne investere i boliger, fordi vi kunne se, at der mangler boliger i Middelfart Midtby. Så det, der er nogen, der går ind og investerer det gør jo, at vi, kan man sige, vi får løst flere problemer på en gang. Nemlig, at vi skal være flere borgere, vi skal have bedre handelsliv, og så skal vi have et rådhus, der fungerer. Vi er her for at stille spørgsmål, og vi laver også noget mad, som folk kan smage på. Og så har vi nogle forsøg med fra vores skole, som vi så laver. Altså, vi synes, det er vigtigt, at vi gør en forskel ved klimaet, fordi at det der med, at isen smelter over i Antarktis, det er jo heller ikke særlig godt, fordi det gør virkelig meget ved vores klima. Ja. Så vi synes, det er vigtigt, at vi gør noget ved det. For eksempel så kan vi begynde at spise lidt mere klimavenligt, at skære ned på oksekødet og sådan, skære ned på rigtig meget kød og lidt af risen også. Så for eksempel så har vi prøvet at lave noget blomkålsris i stedet for, hvor man så tager og, hvad hedder det nu? Ja, men man river ja, så spiser vi det så, hvor vi lige har svitset det med lidt olie på en pande, og så det smager rigtig godt. Det smager ligesom ris, men måske faktisk lidt bedre. Men spis det så med chili con carne, fordi der er heller ikke kød i, eller chili con carne. Så prøver vi at lave chili con carne uden kød. Ja. Sådan at det bliver lidt mere klimavenligt, og så med ris uden ris, bare blomkålsris. Ja. Så man kan i hvert fald skære ned på det med maden. Og vi så også en video med, at der var nogen, der gjorde det i en uge. Og det ville svare til, hvis alle gjorde det resten af livet, det ville svare til, at halvdelen af os i verden, vi ikke kørte i biler. Ja. Og det er rigtig godt. Det er derfor, vi har stillet de her spørgsmål med, hvordan de kommer til og hvad de arbejder med, og hvordan er klimabyet og klimavenligt mad, og hvad de synes om det også med. Vi kan jo også se, at hvor mange, der er kommet herhen i bil, det er der ikke særlig mange, der er. Det er faktisk kun 4, og resten er gået, altså det er sådan ret godt. Man kan se, at alle de nærmest bare er gået. Og 10, de er gået. Ja, altså jeg går normalt til skole, ja,
en gang så blev jeg rigtig meget kørt, men så da jeg fandt ud af, at der var noget, der hedder klima, så gad jeg, altså, så sagde jeg bare til min far, at jeg skal ikke blive kørt, fordi jeg bor ikke særlig langt fra skolen. Og jeg, så jeg kan sagtens bare gå. Jeg går hele tiden i skolen. Ja, hver dag. Altså, hvis vi alle gør deres bedste på at gøre klimaet forandring, så bliver det forandret, og det er rigtig godt, så. Så man skal bare gøre sit bedste. Også jo, hvor vi ikke spiser så meget kød, så bliver det fint nok. Ja, så er det ikke så godt. Yeah. Altså, vi kører så meget bil, selvom vi måske bare lige skal 100 meter væk fra ens hus. Yeah. Og det er heller ikke særlig godt, så kan man bare tage cyklen eller gå. Men det der med, at vi skal ikke blande os i, hvad der er på folks tallerken. Kan I høre, når jeg siger det? Der er ikke nogen, der skal blande i, hvad jeg skal være på min tallerken. Men et eller andet sted står vi vel over for en udfordring af en sådan størrelse. Så vi bliver nødt til at blande os. Er det god mad? Velkommen til Middelfart. Velkommen til solen, der kommer nu. Velkommen til demokratiets festdag. Vi skal have en fest her i dag. Jeg kan se, der er mange, der har taget flag med. Hvor ser I rigtig, rigtig flotte ud. En rigtig festdag, det kan jo begynde festligt ved noget musik. Mathilde og musikskolens Dream Team. Og med den festlige indledning, så rigtig hjertelig velkommen til Nytorv. Velkommen til vores fælles fejring af demokratiet. Demokrati, det er meget mere end det at stemme ved valgene. Demokrati, det er også at sidde i elevrådet, eller tage aktiv del i begivenheder og arrangementer i skolen eller gymnasiet. Demokrati er også at spille en aktiv rolle i vores foreninger. Så hvis man går til fodbold eller badminton, ja, så er man en del af en demokratisk foreningskultur. I Danmark spiller foreningerne og det frivillige arbejde, der ligger bag, nemlig en kæmpe stor rolle. Så demokratiet er for alle. Derfor kan I alle sammen se jer over skulderen i dag, eller se på sidemanden, og være stolte af, at vi alle sammen er en del af et demokratisk fællesskab. Et fællesskab, man egentlig ikke kan melde sig ud af. Og et fællesskab, der kun eksisterer, fordi dem, der kom før os, har kæmpet en lang og sej kamp for at sikre det. Og en af de kampe fandt sted her i Middelfart den 12. juni 1918, da Elert Nielsen blev den første folkevalgte borgmester i Middelfart Kommune. Vi er foreningernes hjemland. Vi er et land, der på mange måder er båret af frivillige indsatser. Det betyder jo, at mange mennesker er villige til at gøre noget, uden at de nødvendigvis får betaling for det. De vil gerne have mening med tilværelsen, de vil gerne gøre noget for helheden. Det er den slags mennesker, der har bygget Danmark. For 150 år siden var demokratiet i krise i en lang periode. Der kæmpede regering og folketing imod hinanden, så der næsten ingenting blev vedtaget. Og ved I hvad? Den periode, hvor der næsten ingenting blev vedtaget på Christiansborg, det er den bedste tid, vi nogensinde har haft i Danmark. Sært nok, det var der, det hele voksede op. Frie skoler, frie menigheder, alle mulige ting, som nu holder 150 års jubilæum, det opstod i den periode, hvor folk selv skabte Danmark, Foreningsdanmark, Frivillig Danmark. Så hvis der var noget sted, hvor den folkelighed, det folkelige engagement, som frivillige yder og som foreningerne står for, hvis der er noget sted, hvor det bør kunne leve og bære folkestyret, så er det i Danmark. Nu skal det ikke bare være sjov og spas det hele. Det her, det er jo en demokratiets fest.
Og ingen af jer ved nok det her, men vi er et band, der synger musik om en masse ting, der ikke er så demokratiske. Fordi det er nogle lande, jeg åbenbart har valgt at rejse lidt rundt i. Og vi starter i Rusland. Det går rigtig godt derovre. Med at lade som om, at man er lidt demokratisk. Noget, jeg fik at føle i en russisk sauna for nogle år siden, hvor jeg blev pisket. Og det kom der en lækker sang ud af. I close my eyes and I pray for time. A storm is getting closer. It's whipping through my thoughts and mind. I close my eyes and I pray for time. Flowers stand by the riverside in many different colors. Blood is rushing through their spines. Blood, blood of brothers. Oh Lord. Long have I yearned, won't you let me in? Twist my arm, cut through the bone, feel from the bricks, believe while we still were young. Hold your breath and hold on to your, please close your eyes and fall to your knees. Arkivernes dag her på Middelfart Byarkiv i dag. Hvad drejer det så om? Ja, det drejer sig om Middelfart og Lillebælt under 1. verdenskrig. Og det gør det egentlig lidt til trods for, at Danmark var jo ikke en del af krigen, men, men krigen satte sig jo også spor her. Og det synes vi har været spændende at sætte fokus på, også fordi det jo i år er 100 år siden, at 1. verdenskrig sluttede. Så det er sådan vores egen markering af det 100 års jubilæum. Man kan sige, at på det her tidspunkt, så er Danmark jo kommet helskindet igen. Vi er ikke blevet en del af krigen, selvom krigen indimellem har været tæt på. Vi er blevet forskånet, og vi har ordentligt kunnet betjent på krigen. Vi har kunnet sælge tvivlsom gulas, og vi har kunnet sælge trænolie fra marsvinenes spæklag. Men efterfølgende, så sætter krigen sig jo alligevel lidt spor, fordi Sønderjylland bliver jo genforenet i 1920 med Danmark. Vi får noget land der, også selvom vi ikke har været en del af krigen. Vi har taget den her bog med på udstillingen, Intet nyt fra Vestfronten, af Erik Maria Remarque. Og han var selv soldat på Vestfronten, og han beskriver i den her bog de rædsler, som man oplevede der, set gennem de tyske soldaters øjne. Og jeg synes, den her bog er vigtig at have med, fordi det var Vestfronten, hvor de sønderjyske soldater kæmpede, og det var også Vestfronten, som de sønderjyske soldater kom hjem fra med krigstraumer, og så kom de senere til Middelfart og modtog behandling på psykiatrisk hospital. Og det, som Erik Maria Remarque skriver i den her bog, som udkom i 1929, det er, at han mener, at det var en hel generation af unge mænd, der blev ødelagt, enten fordi de døde på fronten, eller fordi de kom hjem med frygtelige traumer. Så det tror jeg var det, jeg ville runde af med at sige. And hey.
In times when we don't know, let this be our prayer. When we go away, lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che ti dai, I pray you will find your light, nel cuore resterà, and hold it in our hearts. Ricordaci che when stars go out each night, l'eterna stella se. Nella mia preghiera, let this be our prayer. Quanta fede c'è. With your grace, give us faith so we